I dagens sidste kvalifikationsheat har vi endnu en veteran og muligvis favorit. Komiker Carsten Gren har i hvert fald ingen kvaler ved at snakke om egen favoritværdighed. Jeg vil gerne ud og vinde, og ja, men jeg er typen, der ikke, når folk spørger om, hvad så går du op i det, så er jeg altså, nej, det er bare vigtigt, at vi skal have det sjovt og sådan noget. Jeg vil mega gerne vinde. Carsten er flankeret af Eva Nabe, tidligere værpige, tidligere M-babe og tidligere bilist. Hvor lang tid er det siden, du har kørt til? 12 år! 12 år? Ja, 12 år. Fyr lortet af. Ja. Når han så kommer op til dig, så brug lidt tid i spejlene. Og du må godt forsvare dig ved at spære lidt. Hvis først du har besluttet dig for at spære, så gør det. Hold jer igennem. Hele vejen igennem. Du er min spydspids. Ja. Lige. Nå, han bliver svær at hente ham her. Det er din spydspids. Du er bare bange for, at jeg dør, eller vi dør? Mere mig selv. Jeg har lovet at køre pænt. Så skal vi have Carsten afsted. Og kommer og kører mod landsvenner Watt. Starter her. 44 sekunder er kørt, og Carsten skrider ud. Carsten knalder ind i volden. Han holder på. Skubber nærmest Carsten rundt i svinget her, men han har den rigtige bane. Og det kommer han helt over. Fuld kontakt. Carsten her. Igen er han helt over. Han har det svært med det her sving. Og så går Watt forbi. Og alligevel ikke helt. Carsten holder på. 2.54 nu. Han nærmer sig Bubbers tid. Watt er helt oppe i røven af Carsten nu. Og så er det Watt derovre. Watt smider bagskærm. Han er ivrig efter at komme forbi. Og så tror jeg altså ikke, Watt han gider finde sig mere nu. Nu tror jeg, der kommer et meget, meget offensivt anker. Han går på indersiden. Han vinder den her. Han kommer ind og... Er du okay? Nej, du skal sige, hvis der er noget galt. Det er nu, du skal sige det. Er det chokket, eller er det... trykket? Ja, du skal sige, hvis der er noget galt. Vi vil hellere vide det nu. Ja. Det var ikke sådan, man skulle slutte det. Han kom lige ind i siden af mig, og så kunne jeg ikke gøre noget. Jeg er virkelig ked af det. Ja, nu skal jeg på skadestuen. De vil tjekke, om der går håb på milden eller ej. Og så har noget med nogle blæretrængelsesproblemer og noget med nogle trykkede ribben. Det er så dårligt som jeg. Jeg skal nok være forsigtig. Prøv lige at give lyd, så snart du ved noget. Ja.